Yes! Wow! Sådan! Fuck, det kom ud af ingenting, mand! Fuck, hvor nice den tog popperen, mand! Det er god! Ej! Det er flot givet! Rigtig flot givet det her. Øj! Hvor kæft det nye PR det her. Hvor sat! Nej, en flot givet. Hold da kæft. Og så på popper. Det er første gang, der er noget som helst, der har taget den fucking popper. Og så en mega grim hjemmelavet Angry Birds popper. Fuck, den tog den bare, mand. Det var fandme den, der huggede første gang også. Fuck, mand. Kæft, den føltes bare overhovedet ikke. Ej. Kæft, den er flot. Oj, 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 oj. Hvor satan. Fuck. Ej, det er god givet. Jeg vil godt spare sig at køre 2 timer ned til Fyn. Ej, den er god med den givet der. Jeg har aldrig nogensinde landet noget sådan på, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hvis du nu bare... Jeg var bange for, at den bare tæller af. Øj! Hvor sat! Øj! Hvor sat! Jeg har da mit net. Men igen... Jeg tror kraftigt ikke, den kan være i nettet. Øj, nej, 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 nej! Satan nogle udløb, mand! Ej! Nu skal vi bare have den op i det net her. Kæft, det er alt for lille, det net. Der kan man fandme ikke være i. Det var stor hat. Jeg tror fandme ikke, den kan være i det net. Fuck det. Nu må vi tage den i hånden. Den sidder på helt perfekt, ikke for langt nede eller noget sådan noget. Og der er ingen måde her på, så den er hurtig lige at vippe ud igen. Den der var bare hele vejen ned. Så kom vi afsted. Tak for kampen.